kom jeg over til de steder, hvor jeg har stået herovre over broen herovre. Under de her broer, der er mange gode steder, man kan sove faktisk. I og med, at man kan trænge så langt op i de små hjørner der, uden folk egentlig lægger mærke til, at man er der ikke. Vi lever i et land, der er verdenskendt for sit gode velfærdssystem. Alligevel viser nye tal fra SFI, at der for 6. år i træk er kommet flere hjemløse i Danmark. Men hvordan er det egentlig at skulle sove på gaden i en af verdens største velfærdsstater? For at finde ud af det, skal vi møde Bo Pedersen. Han er tidligere hjemløs, og i en periode var den nærmeste trappeopgang, forladte bygning eller bro det tætteste, han kom på at have et hjem. Det er faktisk et af de der steder, hvor man, som der godt kunne, altså i gåseøjne egentlig have været noget kamp om, det var sådan en plads her, hvis det var. Altså herinde, altså, og det var faktisk om vinteren, at jeg boede herinde. Og der var rimelig lun, det kan jeg fortælle. Altså, så kravlede jeg op her, så havde jeg sådan en de der uden madras, man ligger på. Sådan et liggeunderlag. Det lå jeg så op herinde, over langs væggen derovre i hjørnet, ikke? Og så havde jeg nogle fyrfærdslys stående ved siden af mig. Herinde på de der gulv, nu er der lagt stengulv, den kan jeg se. Så, kunne jeg så ligge derinde i hjørnet, hvor jeg totalt trygt og have varmen og det hele. Fordi der var en hjertelåge på her, man kunne lukke til. Ikke? Så, og den kunne du låse indenfra faktisk. Det var skide genialt. Delte man det så, eller? Ja, jeg fortalte det ikke til andre, jeg havde det her rum. Fordi jeg deler ikke noget, hvis jeg finder nogle gode steder. Dem vil jeg ikke. Så skal det først være, når jeg skal derfra i hvert fald. Jeg vil fortælle folk, hvis det var, at jeg havde nogle gode steder. Jeg kan ikke se fingre indirekte på, hvorfor jeg blev hjemløs. Det kan jeg ikke. Altså, jeg kan kun sige, jeg tror, det var en af årsagerne. Det var nemlig det med, at jeg blev løst der til gaden. Ikke? Der er mindst 6.138 hjemløse i Danmark, og der er nok lige så mange forskellige historier bag. Alligevel er der en række ting, der går igen for mange af gadens folk. For eksempel kæmper 4 ud af 5 hjemløse enten med psykisk sygdom, misbrug eller begge dele. Anders Stakes er daglig leder på Kirkens Korshærs varmestue i Aarhus, og han møder de mange hjemløse hver dag. En gennemsnitsbruger er jo en mand midt i 40'erne, som er udfordret på bolig, arbejdsløs, dårlig netværk eller svagt netværk, ringen kontakt til familie og den slags, og så misbrugende. Hos Kirkens Korshær kan de godt mærke, at der er kommet flere hjemløse end tidligere. Ja, vi mærker jo et dagligt pres på varmestuen af folk i nød. Og det er jo nød i mange sammenhænge, og en del af det er hjemløshed. Nu skal vi over på Klostertorv, eller Stortorv. Det var derovre, jeg startede med at sælge heroin over i Tiernes morgen. Det vil sige, der har vi en hjemløs, der ligger og sover. Jeg var ikke tryg ved at sove sådan et sted, det var jeg sgu ikke. Det vil jeg aldrig nu. Så vil jeg, altså, hvis jeg lå sådan et sted, så vil jeg ligge med en kniv hele tiden. Så allerede dengang, hvor jeg var hjemløs, der kunne man ikke føle sig tryg nogen steder heller. Så var det koldt og kontant, det var nu og her, og så var det en mod en. Og det er det, du kan risikere ved at ligge sådan. Det er, at man bare får tæsk lige pludselig. For Bo Pedersen har det hårde liv på gaden og i fængslet sat sig sine spor. Jeg er først nu. Jeg fik en pension, efter jeg kom ud fra fængslet. Med mit, jeg havde fået nogle sygdomme hver dag, en psykisk sygdom. Og jeg har da selv personligt set 3 eller 4 stykker sætte døde ved siden af mig, simpelthen fordi de har taget en overdosis. Ikke? Og du kan ikke se på folk, når de tager en overdosis. De sover bare ind, jo. Så det er sgu svært at se på folk, når det er. Det er ikke altid folk, de ligger sig i krammer. Du kan ikke sige til selv, altså nu bliver jeg hjemløs. Det er ikke noget, du selv bestemmer, fordi hvis det var noget, du selv bestemmer, så er der sgu ikke nogen, der vil være hjemløs. Det er der ikke, det tror jeg ikke på. Hjemløshed er en kompleks problemstilling. Det oplever de dagligt hos Socialforvaltningen i Aarhus. Det er nemlig ikke altid nok bare at skaffe folk en bolig. Og det er også en udfordring at fastholde folk der, i bolig, når de så endelig er kommet i bolig. Fordi at mange hjemløse har svært ved at bo i egen bolig. Og har svært ved at fastholde en bolig på den lange bane. Det er et problem, som også Anders Stakes kan ikke genkende til. Altså, der er forholdsvis høje krav til, hvordan man skal være for at være accepteret i en boligforening, i en opgang. Hvis nu man er vågen om natten, og godt kan lide Bob Marley og ryge lidt hash, så
der er ikke ret mange opgange, der vil synes, det var en rigtig god nabo, vi har fået ind i opgangen her. Så falder man igennem, og så bliver man måske i sidste ende smidt ud. Like. I dag har Bo sin egen lejlighed. Han opdagede, at han havde arvet et boligbrev, og det hjalp ham væk fra gaden. Det er fint. Jeg bliver ikke bange for at komme til, fordi det kommer jeg aldrig. Altså, det vil jeg aldrig nogensinde udsætte mig selv for igen. Jeg får ondt af de mennesker, som der skal ligge sådan. Ikke? Fordi jeg synes ikke, at der er nogen danskere, der kan være værdige og skal leve sådan. Det er jo ikke værdigt, den måde, jeg skal leve på.